I denne video vil vi forklare, hvad der blandt andet ligger til grund for den danskundervisning, vi møder på STX. Dette vil vi gøre ved først at redegøre for begreberne dannelse og kanonliste, der fremgår af læreplanen. Derefter vil vi argumentere for, hvorfor netop Karen Blixen er så vigtig at læse i gymnasiet. Faget dansk på STX har ikke kun til formål at gavne os i et studieforberedende henseende. Danskfag har nemlig også til formål at udvikle og udvide vores dannelsesmæssige horisont, med henblik på at klæde os på til at agere i et moderne, globaliseret og demokratisk samfund. I denne sammenhæng arbejder vi altså med ældre såvel som nyere tekster med henblik på at forbedre vores evner til at arbejde med informationer og sproglige nuancer, samt deres indhold af såvel direkte som indirekte karakter. I denne sammenhæng anskuer vi derfor også teksterne i et såvel sprogligt som litterært og kulturelt perspektiv, hvor vi forbedrer vores såkaldte kritisk-analytiske sans, samt vores helt generelle sproglige forståelse, hvilket netop er værktøjer, der også forbedrer vores muligheder for at deltage i samfundet. Nu vil der blive redegjort for begrebet kanonlisten. På baggrund af dette formål stiller læreplanen for STX krav til at arbejde med et bredt udvalg af historisk og genremæssigt varierede skønlitterære tekster, med henblik på at sætte disse i en litteratur, kultur eller bevidsthedshistorisk kontekst. I denne sammenhæng stilles der krav til at arbejde med tekster fra forskellige historiske perioder, helt fra før 1700-tallet og frem til inden for de seneste 5 år. I denne sammenhæng stilles der ydermere krav til, at der herunder skal indgå minimum en tekst af 14 fremtrædende forfattere, der fremgår af den såkaldte kanonliste. Kanonlisten indeholder Ludvig Holberg, Adam Oehlenschläger, Niels Frederik Severin Grundtvig, Sten Steensen Blicher, H.C. Andersen, Herman Bang, Henrik Pontoppidan, Johannes V. Jensen, Martin Andersen Nexø, Tom Christensen, Karen Blixen, Martin A. Hansen, Peter Seberg og Claus Rifbjerg. Begrebet kanon refererer oprindeligt til lister over efterlignelsesværdige mønsterforfattere, men er først for alvor blevet aktualiseret i Danmark, da undervisningsministeren Bertel Haarder nedsatte et udvalg til at fremhæve værdifulde danske forfattere. Dette mundede ud i en rapport indeholdende den såkaldte lille kanon, der præciserede de 20 mest væsentlige forfatterskaber. Motivationen til dette udvalg kom af en stigende utilfredshed med, hvordan dansklærernes læreplan gav for frie muligheder, der angiveligt gjorde det muligt at tilsidesætte mere væsentlige tekster til fordel for mindre væsentlige. Problemet var bare, at udvalgsrapporten ikke ændrede læreplanerne. Derfor blev endnu et kanonudvalg nedsat af undervisningsministeren Ulla Tørnæs, hvilket mundede ud i en ny kanon i år 2004, der blev en del af læreplanen, og ifølge tilhængere gav danskfaget mulighed for at nuancere begrebet folkeoplysning. Som vi altså har set, er Karen Blixen i form af sin prestigefyldte plads på kanonlisten karakteriseret som en kunstnerisk værdifuld forfatter. Men hvad er det, der gør, at vi skal læse Karen Blixen? Som det første er det altså meget relevant at betragte kanonlisten som en slags historisk rettesnor til at få et indblik i, hvordan de danske værdier og den danske kultur har udviklet sig. Også med henblik på at udvikle den førnævnte dannelse på baggrund af vores kendskab til dansk kultur og danske værdier. I denne sammenhæng påpeger Undervisningsministeriets rapport fra 2004, hvordan de ser arbejdet med Karen Blixens Den afrikanske farm, på baggrund af den biografiske læsning skaber væsentlige muligheder for overvejelser omkring tekstens relationer til Karen Blixens eget liv i 1900-tallet. Dermed skaber Blixen måske bevidst en oplagt mulighed for at komme tæt på sin egen person, der i høj grad også hyldes for sit nærmest provokerende, dominerende og i særdeleshed anderledes kvindelige forfatterskab, der desuden sandsynligvis som den første havde et åbent sind over for verden og nærmest åbnet op for en slags globalisering i litteraturen. Derudover regnes Blixens forfatterskab helt generelt også for at være en af Danmarks bedste historiefortællere på baggrund af hendes evne til at åbne op for en malerisk fantasiverden, hvor stadig væsentlige temaer som mening, skæbne, kærlighed og død formidles i et nyt perspektiv, der både er præget af hendes åbne sind, såvel som sin aristokratiske slægt. Således banede Blixen altså også vejen for en anderledes omvæltende læseoplevelse, der også er medvirkende til at gøre dette stykke af en svunden tid værdifuld den dag i dag.